Wow, Fredericia. Fordi vi er snart ved at være ved lige... Satans! Hvad så der, det er Rotten.dk her. Og i dag, der tænker jeg simpelthen, at vi skal spille noget Eurotalk Simulator. Jeg har ikke spillet det før. Oh, på kanalen, jeg har spillet det før. Men altså på giga. Ret meget, men ja. Og til jer, der siger, at hvad spiller du simulatorspil? Eurotalk, det er for bøsser. Ja, så er du garanteret egentlig selv en af de der fucking Fortnite-lovers. Du har spillet alt for meget Fortnite dig selv, så... Jeg havde Fortnite, du havde Eurotalk, det er fint, vi har vores mening, så holder bare din fucking kæft. Jeg spiller, hvad jeg har lyst til. Fortnite er for bøsser, og sådan er det. Men lad os bare komme ind i mit spil. Og jeg kan ikke helt huske, hvad jeg var i gang med. Det er faktisk lang tid siden, jeg sidst har spillet det. Så... Ja... Det tager da noget tid at love, da der skete... Jo, ja, det er rigtigt. Den skulle lige opdatere. Så der kan ikke til at komme noget grafikkaløj og sådan noget der, ja. Okay. En spilling er opdateret for at undgå at være bla bla. Yes. Jeg sætter bare lige... grafikken på... Ja, yeah. Høj, ultra høj. Ja, yeah. Det er i orden. Så kører vi. Jeg tror faktisk... Okay, vi har ikke noget arbejde. Hvilken lastbil skal vi så må køre i? Okay, lige nu kører vi en DAF. Det kan sgu gøres bedre. Oh, det var det forkerte. Er det ikke herovre lastbil manager? Okay, Mercedes-Benz New Acura. Vi skal køre en, der ser cool ud. Nå, den ser ret cool ud. Det der var min første lastbil faktisk, tror jeg. Eller hvad? Ja, det var det. Jeg tror, den her er den, jeg plejer at køre med. Ja, den er lækker. Så den kører vi 2 timer. Og, ja. Lad os bare gøre det. Så finder vi en tur. Og så tænker jeg bare, at vi speeder noget af det op. Og så lader der ske noget spændende, så stopper vi speed-up'en. Okay. Der er Rocket League-biler. Okay, lyden er da godt nok mega lav. Der. Kører vi. I virkeligheden skal vi lige have en trailer. Puha. Jeg tror lige, at jeg tager en trailer, føler jeg har en, der passer til den. Ikke den. Heller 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 ikke den. Nå for satan. Ja. Det må jo så være det, som det er. Okay, så tænker jeg bare, at vi går ind på fragtcenter. Og så finder vi en, hvor er Vivi i Stavanger. Jeg vil gerne have et arbejde til Danmark, hvis det er noget, vi kan finde. Nu skal jeg til Sverige, så der kommer vi igennem Danmark. Nu skal jeg til Christiansand. Rotterdam, det er noget af en lang tur der. Holy motherfucker. Har vi en til København? Den tænker jeg bare vist nummer. Okay. Åh, jeg helt glemt, der kommer GPS. Det er sgu rigtig nok. Lad os lige prøve at komme ud herfra. Men jeg tænker bare, vi ses hen ved traileren. Okay. Vi er simpelthen ved at være herhenne. Så
som vi kan se. Der er 13 km, men ja. Altså kilometer i det her spil, det skal man dividere med 20, for man har det i virkeligheden. Det samme tid er at tænke på. Så en time herinde, det er 3 minutter. Ja. Get ready to turn left. Kan jeg stadig den der handicappede kone på? Hvorfor må man køre 80, hør man? Det var da latterlig dumt. Turn left. Holy shit. Jeg havde faktisk lige et lille uheld her, når jeg kørte på en vej med 150 km i timen i en lastbil. Og så lige pludselig skulle jeg dreje, og så fløj jeg bare hjemme mappet. Og sådan, jeg kørte uden for vejen, og så ja, det gik ikke så godt. Så er vi simpelthen herhenne. This is where it ends. Okay, Fraxander rejede i en til København. Ja, det var den der. Så tager vi jobbet. Okay, det var måske lige lidt overkill. Hvor fanden er det grønne flag her? Drive safe. Drive safe. Nå, der er en mand der. Shit, man. Hvordan fanden har I tænkt sig, at jeg skal køre herinde? Men okay, altså... Det værste er, det kan jeg huske fra da jeg var i Norge. Det var sådan noget, jeg lagde mærke til. At alle lastbiler har sindssygt mange heste. Okay, så vi simpelthen får traileren på, som jeg sagde tidligere. Som jeg kan huske, da jeg var i Norge. Her for sommerferien. Der er alle lastbiler. Der var ikke én lastbil, jeg tror, der havde under 500 hestekræfter. Og de, altså, og lastbiler, jeg ville se herhjemme, med samme størrelse trailer, ville måske have 300 heste. Fordi at de simpelthen har sådan en kopieret terræn med nogen. Ja. Og det samme, jeg kan også huske, de her små grusveje, de var simpelthen... Dem er der også en del af i Sverige, men... Get ready to turn right. Men de er så lidt sindssyge, og så... Fartgrænsen, det er bare ligesom en normal vej. Sådan, Janu K, mand. 80.000 kroner. Lige ind i farmands lomme. Jeg har jo sådan en kæmpe truckerselskab, så... Tjener der ret gode penge. Jeg skal ikke lægge 7 på. Jeg har også 7 millioner. Eller... Jo... 7,5. Lidt mere. Men ja. Jeg tænker bare, at vi ses, når vi er ude på den store vej. Okay. Nu er vi simpelthen kommet ud til den store vej. Det er ikke den store vej, men det er faktisk en motorvej, men ja. Jeg tænkte, det ville være lidt federe, hvis det lige blev speedet op det andet, fordi det er sådan lidt kedeligt at kigge på. Men nu bliver der sådan noget motorvejskørsel. Og som sagt, så kører min fine Volvo her. Volvo, det er sgu... Det kører en Skoda. Åh, satans. Gider lige flytte dit fucking læs. Vi kan ikke bare holde stille ude på motorvejen, vel? Oh my god, der kommer mange biler. Hvad sker der? Vi kommer jo aldrig ud herfra. Jo, nu kan jeg... Så er det nu. Så er det nu. Ja, det må du lige undskylde deres bil. Vi skal lige ud på motorvejen også. Åh, der er et eller andet øje, der kløder der. Som sagt, vi kører med en stor og fin Volvo. Jeg kan sådan meget godt lide den. F3? Den der. Ja. Som I kan se, så er man jo helt hejten. Jeg spiller faktisk med et sidespejl derovre, fordi det er sådan... Det er så lidt forvirrende, hvis man ikke kan se det. Men fordi så skal jeg hele tiden sidde sådan der, men det giver ikke sådan. Åh, vi må kun køre 60 her. Åh, jeg kører 80. Fantastisk.
Eller er det 80, vi må køre? Rundt. Det er 80. Det er bare svært at se noget på den der lille ting. Åh, de her tunneller, dem kan jeg også fucking godt huske fra, da vi var oppe i Norge. De var bare uendelig lange. Jeg tror, den længste, vi kørte igennem, den var sådan 7 km lang eller sådan noget. Det var helt dumt. Og vi kørte, og vi kørte, og vi var bare sådan, hvornår ender den? Og jeg sådan sagt, inden vi kørte ind. Nå, jeg holder vejret hele vejen igennem. Og nu er autosaven den lige. Hej politi, vi kører ikke for hurtigt. Og jeg kan også huske, at jeg lige har brug over fjorde og sådan noget. Og hvad det er sådan en olieting? Nej, okay. Jeg tror, det var sådan en olieting. Fordi den var der faktisk, det var der en del af de der store havnebyer. Men ja. Yeah. Storytimes with Rotten DK. Ja. Jeg tænker bare, at vi ses igen, når der sker noget lidt mere spændende end bare det her. Okay, der er simpelthen sket noget uventet her. Jeg skal simpelthen til at betale fucking penge. Det var også noget, man skulle meget. Sådan, den ene by, vi kørte igennem, der er så inden for sådan 5 km skulle vi betale 3 gange. Og jeg kunne tage den anden, så kunne jeg bare køre lige igennem. Men de har simpelthen vejafgift på. Så i stedet for at betale den igennem skærten, så skal alle, der bare bruger vejene, hvilket er sådan meget fair, betale. Så dem, der kører på vejen og slider på vejen, betaler. Og ikke bare alle. Det er sådan meget fair, men også på en måde lidt træls. Men ja. Årh, 150? Og det kan de ikke mene, man. Holy fuck, det var tæt på det der. Nå. Nu ser det faktisk ud til, at vi er ved at være henne ved vores færgeting. Så. Jeg håber faktisk, det er et af de steder, hvor man kan se. Åh. 130.000, eller hvad var det, der stod? Holy motherfucker, det var. Ja, gode penge, gode penge. Det siger ikke nej tak. Go straight on, and then turn right. Jeg håber faktisk det. Oh, shit! Oh, jeg kører måske lidt i den forkerte side her, men det snakker vi ikke om. Jeg er fuldt ud lovlydig bilist, trokker eller andet. Nej, men jeg håber faktisk, det er en af de færger, man kan få lov til at køre ind på. Det er noget, det, jeg synes er fedt. Det er der, man lader man selv kan få lov til at køre en Audi. De kører også i store biler op i Norge. Og mange kører i elbiler, så misundelig. Hvis så gerne have en Tesla. Get ready to turn right. Åh, vi kører 80. Nogle gange så er jeg for slet ikke kigget på speedometer, så kører jeg bare. And then continue straight on. Så får jeg sgu bare kørt nogle kilometer i timen, uden jeg lægger mærke til det. Jeg var faktisk ikke helt i Kristiansand, men fordi der var en færge, der gik til et andet sted, som lå bedre i forhold til, hvor vi skulle hen, men. Altså, det minder mig om den by, vi kom til, bortset fra, den var sådan mega lille. Jeg tror, der var sådan 10.000 indbyggere, de levede bare den færge, der kom til byen. Åh, det ser ud til, at vi bare får lov til at køre lige ombord. Lækkert, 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 lækkert. Så kan vi også lige få sovet lidt og sprunget en masse kilometer over. Indtil vi lander, var det i Hirtshals, tror jeg. Vi skal lige bakke lidt. Sådan der. Perfekt. Det var simpelthen Hirtshals. 3 timer og 15 minutter. 7.848. Vi fik lige 130.000. Ja. Nå, okay. Det er små penge for mig, det der. Rerouting. Så ser det ud, som om vi ikke får lov til at køre af færgen, men bare. Er der ikke færge her i Hirtshals? Jo, okay. Mm.
Godt, det ikke er i alle, mand. Holy shit. Fordi der... Der er jo til gengæld noget, jeg kan lære der. Hvis man er uopmærksom i trafikken, så går det ikke godt. Så... Hvis der er nogen af jer, der har kørekort, hvilket jeg ikke tror. Men hvis I har... Og I skal have et... Altid være uopmærksom i trafikken. Kør biler, I kør bil. Kør lastbiler, I kør lastbil. Kør cykler, I kør cykel. Ikke alt det andet pjut. Heller ikke tjekke telefonen, der er ikke nogen grund til det, altså. Hvorfor skal man sidde og tjekke telefonen, når man kører bil? Det er så dumt. Og hvis du dræber nogen på det, du er bare sådan det største fucking egoistiske svin, fordi du skulle tjekke en besked og skrive en. Ja, men jeg tænker bare, vi kører derhen til, hvis der sker noget. Oh my god, der var noget politi der. Kom nu, skift farve. Okay. Nu er vi så simpelthen snart ved at være ved Vejle, tror jeg, der er. Nej, wow. Fredericia. Fordi vi er snart ved at være ved Lille... Satans! Vi er snart ved at være ved Lillepalsbroen, så... Ja. Det var bare en lille update på, hvor vi var. Fordi jeg tænker bare, at jeg bare klippet alt det ud og få hirtal, fordi det er bare lige ud af fucking... snorlige danske fucking motorveje. Så der er ikke nogen grund til at tage dem af. Men nu er vi ved at være ved destination, og nu bliver det sådan lidt mere sådan ikke lige ud, fordi vi skal over Lillebælt og så Storebælt og sådan noget. Ja. En sjov ting, det var, da jeg var i Norge og skulle til Norge, der sejlede vi faktisk også fra Hirtshals. Så tog vi bare til en havneby, der var sådan i Norge, der er lidt længere østpå. Sådan lidt længere hen mod Oslo. Lidt op i, lige omkring indgang til Oslofjord, sådan helt nede i bunden. Sådan noget af det sydligste Norge, men ja. Og det må jo så være... Hvad fanden er den by hedder? Middelfart, ja ja! Det må jo så simpelthen være Middelfart, vi skal så til at krydse over et andet spor, kan jeg se. Yes. Vi må simpelthen køre 130 her, og hvis I spørger hvorfor, så er det fordi jeg er inde i indstillingen og gjort sådan, så man kører lige så hurtigt som personbiler. Ellers kan det godt være lidt køligt at bare sidde og tøffe med 80 km hele tiden. Hele timen. Bla bla bla. Røvl. Jeg kan ikke snakke lige nu. Hele tiden, mener jeg. Okay, lille update her. Okay, så godt der er noget, men jeg har lige forskadet lastbilen 9%, fordi jeg skulle lave sådan nogle fede vinkler til, eller jeg speeder det op. Wow! Er det et fyrskib? Jeg ved ikke. Nå, men vi er simpelthen ramt Storebælt nu. Og vi er på Fynsiden, så vi har Sprogø. Det er ikke Bogø, det er Sprogø der. Der, hvor der engang var et kvindehjem. Hvis I ikke vidste det for... kvinder. Ej, flytter bus. Jeg ligger her og kører alt for meget, meget mere end jeg må, og der er ikke noget politi, så du skal lige flytte dig. Altså, i Danmark kan man godt ligge og køre 130, fordi det er bare så lang lige landvej i Norge, der kan man sgu fandme ikke gøre det. Jo, eller ikke landvej, frøvl, motorvej. Jo, nogle steder kan man godt, men vi er jo så simpelthen ved at nærme os København, eller KBH, som det også er kendt som. Fordi at vi er jo simpelthen kommet til, hvad den her by hedder i virkeligheden. Nu skal vi lige op i hjernen og tænke geografi, den hedder Korsør. Selvfølgelig Korsør siden vi er på nu. Vi tager den vel bare lige igennem her, lige på hårde kontant. Jeg gider ikke stoppe op, fordi det skulle vi fandme op i Norge, det fik jeg lige lært på den hårde måde. Vejafgift. Spændende. Faktisk kun Danmark, vi har vejafgift, eller det hedder så broafgift, men det har de ikke fået med. Men det er også i orden. De kender jo ikke Danmark, de er bare... Ja. Jeg synes egentlig, det er godt lavet det her spil, fordi at de har fået så meget Danmark med. Og det er sådan helt rigtigt, det de har fået med. Og også bare generelt hele Europa er sådan kørt fucking meget. Jeg tror, jeg sådan kørt 50% af mappet, og det er sådan... Jeg synes, det er mega nice, det der med, at de sådan genskaber noget fra virkeligheden, og der sætter det ind i et spil. Men ja.
Wow, jeg har faktisk ikke engang set, at vi næsten var ved KBH. Wow. Fun fact. Jeg har spist på den der restaurant der. Okay, noget jeg bruger for at vide? Næh. Fun fact. Jeg har kørt her med min mormor og morfar. Hvorfor skulle vi vide det? Tænker jeg bare. Sejt. Altså, sejt, jeg kørte her med min mormor og morfar. Holy shit, man. Okay, nu er der tænker, at det er faktisk lidt dumt, jeg sidder sådan. Det er som at selv nedgør mig selv. Jeg bliver helt ked af det indvendigt. Hvad kan jeg blive det, eller det var mig selv, der gjorde det? Holy shit, man. Tror jeg, at jeg bliver psykisk syg eller sådan noget. Wow, jeg er næsten op ved min garage i København. Så jeg tænker bare, at vi får aflæsset den her, kan jeg lige til at sige, container, vogn. Som vi har. Oh shit, det går alt for hurtigt. Fuck. Der er et rødt lys der. Åh, oh, det bliver godt. Dejligt. Hvorfor kører vi G7? Det er sjovt, hun tomatgear der. Spil lige til at 2 gear gangen. Jeg har faktisk ikke glemt at bruge blinklysene nu, og jeg tænker, at det er så lang tid siden, jeg bruger ikke spillet, at jeg har glemt at bruge dem. Synes jeg lige, det gør det lidt mere realistisk. Ikke lige rød. Åh, oh, tak. Oh. Er det her? Turn right. Finally, we are here. Skal bare aflevere den her. Skal ikke bakke den på plads eller noget? Det var mega nemt. Okay, lige se hvordan at det går. Okay. Det var tæt på. Enter. Der. Nemt. Nemt. Rad op. Satans. Smug frem, og så tilbage, og så er den der. Kom nu. Det er godt. Ja tak. Er vi klar til, at vi får en masse XP og penge? Bum. 148.000. Lige ind i farmands budget, eller pengepunkt. Og en masse XP, og vi er nu i level 22 mester. Og ved I hvad jeg vil sige? Rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og ved I hvad? Vi ses i min næste. Altså, hvis I ser med. Aha.